Vi har udarbejdet en problemformulering, som omfatter modul 4 og 5, der lyder på følgende. Hvilket udlandsmarked vil være det mest fordelagtige for Korsbæk og Bakken med en international udvidelse, og hvilken indtræningsstrategi vil være den mest optimale? I forbindelse med åbningen af Korsbæk og Bakken vil Cirkusrevyen AS være interesseret i at eksportere deres koncept til et potentielt nyt marked. Vi har tidligere gennem en screening-proces, hvor vi brugte trækmodellen, kommet frem til, at Sverige vil være det mest oplagte marked at eksportere Korsbæk-konceptet til. Vi vil i denne video yderligere uddybe, hvilke indtræningsstrategi, der vil være den mest fordelagtige at benytte sig af. Vi vil desuden kigge på, hvordan Cirkusrevyen bedst muligt kan finansiere dette tiltag. Mad- og restaurantkulturen i Sverige er relevant at kigge på, da det er her pengene skal tjenes. Madkulturen i Sverige er ikke meget langt fra den danske madkultur, og der er en lang række retter, som går igen i begge lande. Derfor kunne det være en idé at fokusere på retter med elementer, som svenskerne kan genkende, men stadig nok til, at de føler, at de får en oplevelse af at få smagt noget dansk kultur. Det er trods alt oplevelsen, som ligger til grund for besøget i Korsbæk-byen. Det nordiske køkken hitter desuden i Sverige i øjeblikket. Svenskerne er ligesom danskerne store kødkonsumenter og faktisk verdens største. Sverige har dog forsøgt at fremme svensk kødprodukt, hvilket har ført til boykot af dansk svinekød. Det er værd at tage med i sin overvejelse, når man skal vælge leverandør til kød. Selvom kødet er dyrere i Sverige end i Danmark, så er det stadig et attraktivt land at drive restaurant i. Det skyldes, at Sverige i 2012 sænkede momsen på fødevarer til restauranter fra 25-12%. Restaurantbranchen, såvel som tema- og forlystelsesparkbranchen, er desuden i vækst i Sverige. Det viser rapporter fra Euromonitor om svenske attraktioner og restauranter. Der er dog især stigende vækst i mad af høj kvalitet, som kan leveres hurtigt og til en billig pris. Alt i alt har nyopstartede restauranter en god chance for overlevelse i Sverige, så længe de kan levere et nyt menukort, men som stadig falder i svenskernes smag. Og så vil vi gerne forklare lidt om 9.1-modellen. En virksomhedsvalg af indtrængningsstrategi er resultat af flere faktorer. Disse faktorer er med til at afgøre, hvilken indtrængningsstrategi virksomheden skal gøre brug af på et internationalt marked. Der er mange interne og eksterne forhold, der påvirker virksomhedens valg. Her har vi givet plus og minuser til de forskellige faktorer. Plus taler for, at vi i Cirkusrevyen selv skal stå for eksporten, og minus taler for, at de skal overlade det til andre. Man baserer sit valg af indtrængningsstrategi på baggrund af, hvor mange plusser og minuser man har. Man kan enten ende ud med heretical, intermediate eller export moods. Under produktdifferentieringsfordele kan vi se, at konceptet Korsbæk på Bakken placerer sig under søger nicher på internationalt marked. I og med, at konceptet kategoriseres som en niche i tema- og forlystelsesparkbranchen, betyder det, at Korsbæk på Bakken har en fordel ved at tilbyde deres kunder et produkt, der er differentieret. Vi giver derfor et plus til differentieringsfordele. Produktets kompleksitet. Vi mener, at konceptet både skal tiltrække kunder, som har eller ikke har været kendskab til Matador. Vi antager, at kendskabet til Matador i Sverige ikke er stort nok til at opfylde minimumskravene, at antallet bespisninger bliver opfyldt. Derfor skal konceptet også række ud til kunder, der har interesse i dansk kultur, men ikke nødvendigvis har kendskab til Matador for at kunne opfylde bespisningskravene. Derudover kræver konceptet licenser, og derfor kan alle og enhver ikke bare starte det op. Derfor mener vi, at produktet er kompleks, og vi giver denne faktor et plus. I de interne faktorer under internationale erfaringer har vi placeret Cirkusrevyen som innovatør i de 9 strategiske vinduer, da de ikke har internationale erfaringer. Vi har også, hvilket også er en eksportbarriere. Derfor har vi givet et minus under internationale erfaringer. Ved virksomhedens størrelse kan vi se, at Cirkusrevyen AS er en lille virksomhed, hvilket vi differentierer ud fra, at de har under 50 medarbejdere. Det er også kendetegnende en lille virksomhed, at ejeren, som i dette tilfælde er Torben Træskov, har meget magt og indflydelse på beslutningerne. Dette betyder, at Cirkusrevyen AS er kategoriseret som en small medium size enterprise. Derfor kan vi give Korsbæk på Bakken et minus i virksomhedens størrelse. Under kendetegn for ønsket tilstand kigger vi på risikouvillighed. I og med, at folkene bag konceptet har begrænset viden omkring, hvordan konceptet bliver modtaget i Sverige, antager vi, at der er forholdsvis risikouvillighed. Derfor har vi givet risikouvillighed et minus. Kigger vi på kontrol, så har ejeren af Cirkusrevyen AS, Torben Træskov, investeret 100 millioner kroner af sine egne penge i konceptet Korsbæk på Bakken. Sådan en stor investering tyder på, at Cirkusrevyen AS gerne vil have kontrol, men der er mange penge på spil. Derudover er det også kendetegnet, at virksomhederne af størrelsen SME ønsker høj kontrol. Derfor får Cirkusrevyen AS et plus i kontrol.
Under fleksibilitet antager vi, at Cirkusrevyen ønsker at være fleksibel, så de hurtigt kan agere, hvis de viser sig, at investeringen på det svenske marked ikke bliver en succes. Dette hænger også sammen med, at der er risikouvillighed. Derfor har vi givet dem et minus i fleksibilitet. Under transaktionsspecifikke faktorer kigger man på Ties Nature of Know-how. I og med, at vi tidligere har sagt, at konceptet er kompleks, er det også svært at videreformidle til eventuelle samarbejdspartnere. Kompleksiteten ligger ikke i selve det fysiske produkt, men i den viden, man skal have om Korsbæk og dansk madkultur. Derfor giver vi plus i figur 9.1. Ved opportunistisk adfærd og transaktionsomkostningerne har Cirkusrevyen AS ikke grundlag for at frygte opportunistisk adfærd, når de skal eksportere til konceptet til Sverige. Svenskerne er universalister og betyder, at de lægger vægt på lov og regler højt. Derudover vil svenskerne gerne have skriftlige aftaler og foretrækker, at man er velforberedt, når man indgår samarbejde med dem. Derfor har man givet opportunistisk adfærd et minus, hvilket også fører til et minus i transaktionsomkostningerne, fordi man ikke skal holde opsyn med dem, efter man har gennemført handlen. Eksterne faktorer. Sociokulturel forskel mellem hjemmemarked og eksportmarked. Kigger man først på de 4 første dimensioner i Hofstede, så minder danskere og svenskerne meget om hinanden. Selvom danskerne og svenskerne har lidt forskellig forretningskultur, da svenskernes beslutningsprocesser ofte er længere end de danske, vurderer vi stadig, at der er et plus i sociokulturel forskel mellem hjemmemarked og eksportmarked. Også selvom man tager højde for den næsten ikke eksisterende sprogbarriere, der er mellem de to lande. Svenskerne har en større mobilitet end danskerne har, da svenskerne er villige til at køre længere til enten arbejde eller seværdigheder. Landrisiko og usikkerhed efterspørgsel. I makrokriterierne i vores trækmodel var Sverige det land med størst politisk stabilitet og havde samtidig vækst i BNP per indbygger, hvilket betyder, at risikoen ved at eksportere til Sverige er meget lille, og derfor giver vi det plus i landrisiko og usikkerhedsefterspørgsel, grundet lav risiko ved brug af hierarkisk indtrængsstrategi. Markedsstørrelse og vækst nævnte vi i den foregående rapport, hvor Sverige er det 3. største marked, vi kom frem til i trækmodellen. Derudover vil der i den kommende år vil man forvente en stigende besøgstal i Sverige i tema- og forlystelsesparkebranchen. Via Euromonitor forventes den årlige indtjening at stige fra 2,3 milliarder kroner til 2,5 milliarder danske kroner. Det vil sige, at der er en stigning på 8,8%, derfor gives der et plus til markedsstørrelse og vækst. Direkte og indirekte handelsbarriere. Danmark og Sverige er begge medlem af EU. Dette giver fri handel og sikrer, at Sverige ikke kan pålægge yderligere toldafgifter på import. Derudover er forretningskulturen i Danmark og i Sverige meget ens. Dog skal man stadig være opmærksom på, at der er en valutaforskel. Som tidligere nævnt er der en længere beslutningsproces i Sverige, der kan gøre aftaler og handler mere tidskrævende. Derudover er det sværere at afskedige medarbejdere i Sverige. På trods af disse få barrierer mener vi stadig ikke, at der er store handelsbarrierer, når man skal lave forretning i Sverige. Vi vælger derfor at give et plus i direkte og indirekte handelsbarrierer. Intensiteten af konkurrencen. Danmark og Sverige har cirka det samme antal forlystelsesparker, selvom Sverige er meget større og næsten har det dobbelte antal indbyggere. Desuden er turismen blevet et af Sveriges vigtigste erhverv, og indtjeningen på turismen er dobbelt så stor i forhold til Danmark. Ydermere er markedet i vækst, og i og med, at vi har defineret Korsbæk på Bakken som værende en niche, ser vi ikke konkurrencen som værende intensiv. Vi har derfor valgt at give et plus i intensiteten af konkurrencen. Smal række relevante mellemled til rådighed. Hvis konceptet Korsbæk på Bakken skulle have brug for et mellemled i form af en samarbejdspartner, ville det være i en form af enten en tema- eller forlystelsespark. Der er en række forskellige tema- og forlystelsespark i Sverige, som Korsbæk på Bakken kunne forenes med. Derfor mener vi ikke, at det er en trussel for monopolistisk adfærd. Samarbejdspartnernes magt er derfor ikke så stor i og med, at Cirkusrevyen AS har flere alternativer. Vi har derfor valgt at give et minus i smal række relevante mellemled. Valg af indtræningsstrategi. Vi er på baggrund af model 9.1 kommet frem til, at Cirkusrevyen AS skal benytte sig af indtræningsstrategien Intermediate Mode. Selvom den har en hældning til Hierarchical Mode, mener vi dog ikke, at det vil være realistisk for en lille virksomhed uden international erfaring. Vi mener, at det vil være en fordel for Cirkusrevyen at indgå en aftale om at starte joint venture med en anden tema- eller forlystelsespark. Konceptet er ikke stærkt nok til at stå alene og slet ikke på udenlandsk marked, hvor kendskabsgraden er en del mindre. Derudover har vi tidligere nævnt, at virksomheden ønsker kontrol, og produktet er komplekst. Derfor mener vi også, at joint venture er en god mulighed for at være mere ind over projektet. Begge virksomheder kan bidrage med hver deres kompetencer, men deler risiko, omkostning, tab og gevinster. Cirkusrevyen kan byde ind med et stort kendskab til konceptet og viden om driften af konceptet, og de vil have lettere ved at få rettighederne, da de allerede har købt rettighederne en gang.
Samarbejdspartnerens kompetencer inden for markedsføring på det svenske marked, og de besidder allerede en platform til Korsbæk. Da de byder ind med forskellige kompetencer, vil dette være en X-koalition, hvor Cirkusrevyen kan tilbyde upstream, og samarbejdspartneren kan tilbyde downstream aktiviteter. De fordele, som Cirkusrevyen kan drage ved joint venture, er, at de ikke er alene om at bære risikoen. De vil få adgang til nogle ressourcer og kompetencer, som de ikke hidtil har haft, og der vil være mulighed for at opnå et højere økonomisk afkast i forhold til eksport. Cirkusrevyen vil kunne opbygge markedskendskab og erfaring, som de eventuelt kan benytte til nye projekter. Ulemperne er, at det kræver et kapitalindskud, og der kan foregå en løbende finansiering af driften. Positivt og acceptabelt afkast tager tid og skal deles. Cirkusrevyen AS kan komme til at opleve, at de ikke vil have fuld kontrol, og beslutningerne skal træffes sammen. Der er derfor risiko for konflikter. Cirkusrevyen giver afkald på fleksibilitet, da det kan være svært og dyrt at trække sig hurtigt ud af partnerskabet på grund af juridiske forpligtelser. Vi mener, at Liseberg vil være den mest fordelagtige samarbejdspartner. Det er Sveriges anden mest besøgte turistattraktion. Da Korsbæk på Bakken ikke har den største kendskabsgrad i udlandet, mener vi, at Cirkusrevyen AS samarbejdspartner skal have et stort besøgstal. Lisebergs årsrapport viser, at investering i nye aktiviteter er en del af det vigtigste tiltag for at bibeholde deres position, hvilket er rigtig positivt for Cirkusrevyen AS. Finansiering. Vi har fået tilbudt 2 lånetyper, et annuitetslån og et serielån. De 2 lån har samme hovedstol på 12 millioner euros, samme stiftelsesomkostninger for 100.000 euros og samme løbetid på 10 år. Ved analysen har vi brugt en kalkulationsrente på 18%. Denne kalkulationsrente har vi valgt, da dette var den mest fordelagtige rente at bruge i modul 4 ved analyse af investering i konceptet, da prisen for den billigste hovedret i Korsbæk på Bakken konceptet ikke overstiger, men matcher den udregnede minimumspris for en bespisning. Derudover er annuitetslånets terminer delt op i faste årlige ydelser, og serielånet delt op i kvartalsvise ydelser. Den nominelle rente er også forskellig ved de 2 lån. Ved annuitetslånet er den på 10% per termin, og ved serielånet er den på 8% pro anno og 2% per termin. Kursen er desuden større ved annuitetslånet, hvor den er på 95 frem for 93 ved serielånet. Ved annuitetslånet har virksomheden større likviditet i opstartsperioden, da ydelsen kun betales 1 gang årligt. Men det kan også være en ulempe, da den større ydelse, hvilket kan svække likviditeten drastisk ved afdraget. Ved serielånet er Cirkusrevyen AS Ved serielånet vil Cirkusrevyen AS opleve lidt blødere forløb ved afdragene. Dette vil betyde, at likviditeten generelt vil være lavere, men mere stabil afdragsløsning. Vi har beregnet kapitalværdien og sammenlignet lånet, da vi ikke kan sammenligne ved den effektive rente. Vi vurderer, at annuitetslånet med den givne kalkulationsrente vil være den mest fordelagtige måde at finansiere konceptet på eksportmarkedet. Dette fordi, at dette lån giver Cirkusrevyen et større likviditet per termin. Kursen er højere ved dette lån og dermed større nettoprovenu på 11.300.000 euros end ved serielånet. Kapitalværdien er også større ved annuitetslånet. Dermed vurderes annuitetslånet som være det mest fordelagtige lån med den givne kalkulationsrente på 18%. Alternativt kunne man kigge på et stående lån. Dette lån vil give det mest fordelagtige Alternativt kunne man kigge på et stående lån. Dette lån vil være det mest fordelagtige for et nyopstartet projekt, der vil give virksomheden større mulig likviditet, da man i låneperioden kun betaler renter indtil den sidste termin, hvor hele hovedstolen skal betales. Dette giver et større likviditet ved opstart. Når Cirkusrevyen skal eksportere konceptet Korsbæk på Bakken til Sverige, er der ikke de store kulturelle barrierer. Det gør det lettere for dem at indlede aftaler. Markedet er desuden i vækst, om man kigger på tema for lystelsesparkbranchen eller om man kigger på restaurationsbranchen. De skal dog være opmærksom på, at svenskerne i høj grad foretrækker den her mad af høj kvalitet, som kan leveres lidt billigere og lidt hurtigere. Derfor er det fint, at Korsbæk på Bakken har et udvalg af restauranter, som i Danmark, hvor der er lidt forskellige koncepter. Derudover skal de også tage med i mente, at man foretrækker svenske kødprodukter, når de skal ud og vælge en leverandør. Cirkusrevyen kunne i fremtiden benytte sig af hierarchical modes, som betyder, at de står for det hele selv. Det er dog ikke realistisk nu, grundet deres størrelse og manglende erfaring. Derfor ville joint venture være mest fordelagtigt. De kunne her selv være inde over, samtidig med at de trækker på en partner, der har en erfaring og besidder de kompetencer, som de selv mangler. Liseberg kunne for eksempel være en mulig samarbejdspartner grundet størrelsen og deres villighed til at investere. Hvis dette koncept ikke skal finansieres af Torben Træskos personlige formue, vil de med deres afkastningsgrad på 11% ikke have noget problem med at låne pengene. De vil derfor kunne benytte sig af et annuitetslån, som har et større kapitalværdi og giver virksomheden lidt større likviditet i opstarten, end vi ser i lån, da der opdrages årligt i stedet for per kvartal.